Okay, vi skal lave en test i dag på de her chips og en pakke nudler. Og et pakke nudler, der ser sådan her ud. Okay, så sådan der. Det er godt nok stærkt. Lige luk. Den er godt nok chili. Okay, den... det begynder lige sådan at komme ind i min mund, det der. Ej, men gå. Ej. Okay. Kun det bare ret stærkt. Ja, det er faktisk. Og jeg prøver lige at tage en helt ind i munden. Wow. Jeg synes, de er meget gode. Jeg synes bare, de er for stærke. Jeg kigger lige til nudlerne. Ja. Fordi det var som sagt de her nudler her. Nå, det var det for chipsene. Nu kommer vi til nudlerne. Vi vender lige tilbage, når vi har fået nudlerne på plads. Okay, godt. Vi har nogle nudler, og det er dem her. Det var dem, som vi viste pakken på. Dem her. Okay. Er I klar? Så prøver vi. Altså, det ligner lidt vandet, ligner lidt sådan noget blod eller sådan noget. Jeg kom bare ikke få noget op. Det bare drypper bare helvede. Og jeg ved, hvad vi skal prøve på samtidig. 3, 2, 1 nu. Okay, det er lidt stærkt, men jeg tror heller ikke så meget. Jeg prøver lige at tage lidt mere. Og så se den. Okay, det er faktisk stærkt. Hvis vi skulle tage slikvæsen, det der de der. Okay. Okay, der. Rundt op og dit. Hvor? Har du ikke mælk eller sådan noget? Ej, helt har du ikke mælk eller sådan noget? Bro, har du ikke mælk? Kan du sige, du har mælk? Det tror jeg. Er det mælk? Yes, du har mælk. Find et glas. Okay, det var ikke lige. Vi ses. Ja, vi ses, hej.